Jamen, er det ikke bierne, der går der? Jo, en af dem. En af dem? Ja. Er du en... Hvad hedder du? Gør du det? Ja, ja. Og hvad med alle de andre deroppe? Hvad er det for en parade, I går i her? Ja, det er simpelthen Copenhagen Pride. Copenhagen Pride? Parade. Ja. Og hvor mange bier er der her i dag, tror du? Der er sikkert mange, men altså, der er ikke så mange i paraden. Der er ikke så mange hvad? Der er ikke så mange bier i paraden. Nej. Nej. Men i virkeligheden er alle mennesker bier, er de ikke? I hvert fald mange. Bier, er det samme som biseksuel? Ja, det er det samme. Ja. Det er det samme. Går bierne her i paraden hver eneste år? Ja, vi er begyndt på det i hvert fald. Vi har jo gjort det nogle år nu. Og hvor mange andre steder er der også, er der andre lande, I også deltager i paraden? Ja, vi har været i Malmø et par gange. Malmø? Ja. Der holder de også en parade en gang med. Det er 2007 i år, og 2006, det var sidste år, så I deltog sidste år? Ja, det gør vi. Du har også en hjemmeside, har du ikke? Jo, det har jeg. Hvad hedder den? Den hedder bikatten.dk. Sig det lige en gang til. Bikatten. Bikatten? Ja, miau miau. Okay. Ja. Er der nogle billeder der fra sidste års parade også? Ja, vi håber også på, at der kommer nogen fra i år. Ja, det er jeg ret sikker på. Ja. Jeg har lige snakket med fotografen, og han har taget nogle billeder. Det er så godt. Ja. Hvor er det, vi går hen nu? Vi skal til Rådhuspladsen. Okay. Jeg synes, jeg kan genkende rådhuset herfra. Ja, vi tager lige med kameraet og kigger den vej der. Du kan godt snakke videre. Jeg tror faktisk godt, at kameraet kan høre dig, og alle seerne kan høre dig. De to flag, der er lige foran os, nu er der 3 af dem. Kan du ikke lige sige, hvad det er for nogle flag? Byflaget, det er det, der er nærmest. Der er rødt og blåt, ja. Med en orange imellem. Ja. Eller undskyld, violet imellem, ikke? Ja. Og så er regnbueflag, der er en hel masse flag. Ved du hvad, vi skal lige have et billede af din t-shirt. Kan du lige, sådan, vi tager den lige her. Okay, så kom nærmere. Ja, vi håber. Ja, vi tager det rigtig tæt på. Det var der. Hvem har tegnet den? Den der. Er det nogen, vi kender, der har tegnet den? Ja, det er den kommer ikke så tit. Hvad siger du? Ja, det er en, som kommer en gang imellem. Ja. Jeg tror, der må være 30-40.000 mennesker her i dag. Ja, det er det. Hvis ikke flere. Og jeg hørte, at der var mange udlændinge også. Det er virkelig fantastisk. Vi kigger lige op foran og ser, hvor det går hen. Ja. Der er transseksuelle også her. Og hestevogn med noget sjovt. Ja, der står, der skal passe på røven. Er det sadomasochisme, der bliver dyrket der? Nej, det står ikke. Det er du sikker på? Ja, det er noget, man skal passe på HIV AIDS. Nå, okay. Det er altså ikke for sjov. Det er noget meget alvorligt noget. Det er meget alvorligt, der bliver lavet på en sjov måde. Ja. Jeg har på fornemmelsen, det er den eneste måde, at budskaberne siver ind på. Det er, hvis de alvorlige budskaber, de også er lidt sjove. Sådan en bier som dig, har du været medlem af nogle foreninger? Ja, jeg er medlem af LBL. Hvad er LBL for noget? Landsforeningen for bøsser og lesbiske. Har du været medlem af andre organisationer også? Ja, det har jeg også. Hvad for nogen for eksempel? Frie kroppe. Frie kroppe? Den er ret spændende, den har jeg hørt om. Ja. Smil. Og Smil, hvad hedder det? Det er sadomasochisterne, ikke? Forening. Ja. Hvor langt har du været medlem af det hele dit liv? Meget længe i hvert fald. Ja. Ikke hele mit liv. Det er sådan noget, der er kommet, som det er pludselig. Ja. Ja. 10 år eller sådan noget. Måske lidt mere. Men ikke ret meget mere. Hvad sker der hernede på Rådhuspladsen? Jeg ved ikke rigtig, hvad der kommer. Der er nogen, der skal muligvis overrette årets laks og årets homo og sådan lidt forskellige ting. Jeg kan ikke lige huske, hvem det er. Nej. Det skal nok være sådan en som et bjerg og sådan
Rit Bjerg, møder vi Rit Bjergård nu? Jeg tror, hun kommer. Er hun en bier? Nej, hun er ikke biseksuel. Hun er født sådan, men hun er blevet sådan degenereret med tiden. Hun støtter i hvert fald homoseksuel. Og degenereret, det betyder bare, at man er blevet lidt indskrænket. Altså, Hvad siger du? degenereret, i den betydning, jeg bruger det, betyder ikke noget dårligt. Det betyder bare, at man er blevet lidt indskrænket. Ikke? Ikke? Eller specialiseret, kan det også sige. Men er der en fest her i dag også, efter det her? Ja, Går de hen der er sådan rundt omkring. Jeg ved ikke lige, hvor det bliver. Nej. Men der er også mange, der bare går hen og fester lidt for sig selv, ikke? Ja. Ja. Og hvad kan der ikke komme ud af det? Nej. Så der kommer nok nogen på de forskellige restauranter. Hvis der er nogen, der gerne vil kontakte bierne, hvad gør de så? Nu skal I finde min hjemmeside først og fremmest. Prøv lige at gentage den. Og det var bikatten.dk. Bikatten.dk. Ja. Der kan de bare gå ind. Foran, Og hvis de går ind og ser den, og så gerne vil kontakte gruppen, hvad gør de så? Kontakte alt muligt. Der er links til alt muligt. Er der links og e-mails også? Og så kan de skrive til dig. Ja, det er også godt. Er der telefonnummer? Jeg tror ikke, det er rigtigt, at vi skal have telefonnummer, men vi kan i hvert fald skrive. Okay. Ved du hvad, vi siger tak for, fordi vi måtte snakke med dig. Ha' det godt.